Ja, jeg havde egentlig en masse tilbud, en masse muligheder tidligt i transfervinduet, som jeg takkede nej til. Og der har været lidt frem og tilbage med forskellige klubber osv. Og Horsens også har været på banen også. Jeg har haft en stor lyst og trang til at komme hjem og spille i Danmark. Og primært det, jeg havde i starten, det var stadig udlandet, og især i Tyskland, hvor jeg nu har været i nogle år. Og så var jeg sådan lidt, nej, det var ikke det, jeg følte, jeg havde hjertet og lysten 100% til, så jeg ville gerne vente. Det blev lidt længere, end jeg havde regnet med, og lidt mere stressende til sidst, end hvad jeg lige gik ind til det med i hvert fald. Men så på sidste dagen, så vågner jeg op og ved ikke helt, hvad jeg skal, og er lidt usikker på, hvor det bærer henad. Men ender så med, at vi kan blive enige med Horsens, hvilket jeg egentlig var super, super glad for at kunne mærke, at det tænkte jeg, at det kunne være en rigtig god løsning for mig. Og derfor så også, slå til der, da det kunne lade sig gøre. Jamen, jeg har haft nogle, også inden den sidste dag, har haft nogle snakke med Jens Berl om forskellige ting, og om hvorfor det kunne være godt for mig at komme her. Og synes, at det var meget inspirerende med de ting, han fortalte, og den måde, han ser fodbold på, og den måde, han gerne vil udvikle med Horsens også på. Men der synes jeg, at de snakke, vi havde der, var rigtig gode, og ser nogle rigtig gode udviklingspunkter i den måde, Horsens gerne vil spille på, og vil etablere sig i Superligaen og blive et attraktivt hold, og det synes jeg var rigtig spændende, og derfor ville jeg gerne være en del af det. Jeg har altid godt kunne lide nummer 13, og der er mange, der jo forbinder det med et ulykket nummer. Jeg ved faktisk ikke helt, jeg ved godt lidt, men det er 13 bogstaver i alfabetet af et M, som jeg også har tatoveret her, og det står for mit efternavn med Kinok, og så har jeg altid bare set som nummer 13 som et lykkenummer for mig, så da jeg så, det var ledigt, og har også haft det i nogle andre klubber, jeg har været i, så var det egentlig meget nemt for mig at vælge det. Jamen altså, helt generelt glæder jeg mig bare sindssygt meget til at komme tilbage og spille på alle de danske stadions igen, som jeg har så mange gode minder og oplevelser med, nu mange år tilbage. At det så lige brager sammen med Brøndby i første kamp, det er selvfølgelig typisk og lidt sjovt. Men det er selvfølgelig bare sjovt, at det lige er første kamp, og bare det der med at være tilbage på stadion, og være tilbage i ens eget land og sprog og så videre, det betyder bare meget. Og jeg har jo som sagt rigtig mange gode oplevelser med at spille Superliga. Det var så Brøndby dengang, og nu vil jeg så gerne skabe det her og gøre det her i Horsens. Og det synes jeg egentlig bare er sjovt, at det så lige er mod Brøndby første kamp.